Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Paps Dinenser, Danmarks hotteste podcast, dedikeret udelukkende til brætspil og moderne kortspil. Bag podcasten her står papskor.dk, den danske side på nettet om brætspil, fyldt med nyheder, anmeldelser, regelhjælp, artikler og anbefalinger til, hvad jeres næste brætspil kan være. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i sommerheden har jeg i dag Bo Jørgensen. Bo her, Christian, det er varmt. Og Morten Greis. Halløj! Sidder her og vonder mig i sommerheden. Det er så stygt i år. Ja, den er sej i år, altså. Ja. Regner det også over ved jer. Ja, fordi det var det. Sidste år ved den her tid, der snakkede vi om, hvilket spil, der skulle på grillen. Men i år, så vender vi den om, inspireret af præcis vejret sidste år, og de foregående år. Så i stedet for, så tænker jeg, at vi skal snakke om spil, man kan tage med i sommerhus og finde frem, når det regner. Fordi det kommer til at regne. Det er jeg helt sikker på. Men inden vi starter. Min lokal gruppe har her på den seneste tid været sådan lidt ramt på fremmødet, fordi der er folk, der har fået nyt arbejde, og der dukker flere og flere børn op her i nabolaget. Så vi har ligesom været go-to-antallet, når vi har spillet de sidste par gange. Det har været 3. Der er jo rigtig mange spil, som sådan er... Enten er det gode to-spillerspil, eller så er det bedst, hvis man er 4, eller hvis man er 5. Så kunne I ikke lige give mig jeres bedste go-to-spil, hvis der dukker 3 mand op, eller hvis der dukker 2 mand op hjemme hos jer til en gang brætspil? Morten, hvad spiller I, når I er 3? Den er jo svær, Christian. Først og fremmest er brætspilsdjævelens tal er jo 333, og det er jo det svære tal, som du siger. Spillet er jo lavet til 2 eller til 4, men ikke til det her djævelske 3. Så jeg har virkelig siddet og prøvet at tænke og komme i tanke om, og så er det sådan, gik det op for mig, at jeg praktisk taget næsten sjældent, virkelig ikke særlig ofte spil med kun 3 spillere, og når vi sætter et på sporet, når man kun er 3, men så fungerer det sgu ikke altid særlig godt, fordi mange af de der Eurogames, man tænker, så sætter vi bare et Eurogame på, så er det lavet til 4 mand. Så jeg har sådan siddet og tænkt, jeg har sgu ikke rigtig noget god bud, så jeg har jeg har nogle tanker alligevel, men jeg har virkelig ikke noget sådan sige go-to tremandsspil andet end, så bliver det meget tungt, så vil jeg hive mit Neandertal frem for eksempel og sige, så skal vi skise med hver hulebroer, og så har vi også et godt solidt tungt brainburning spil der, men det er også fordi det er lavet til præcis 3 spillere. Ja, men den er svær, den er svær. For ellers så tænkte jeg, at tage et spil, jeg virkelig ikke ville give spil, men måske alligevel godt kunne lukkes til at gøre Firefly The Game eller Merchants of Venus. Et af de her sådan, pick-up and deliver-spil, hvor man ikke har særlig meget interaktion med de andre spillere, men når man er 3, så er det sådan lige akkurat ventetid lidt til, at så man starter tur igen, og så er det egentlig meget hyggeligt bare at sidde og chokke rundt i rummet med lasten fyldt med varer og små plastikkuber, man skal sælge over på den næste planet osv. Så jeg overvejer et eller andet sted, sådan et eller andet pick up and deliver, eller lignende type af spil, når man er 3, fordi der er ikke for langt til det, din tur igen, som forslag. Nej. Jamen, vi vil sige, det er sjovt, fordi vi har faktisk jævnligt et af dem, vi kaster os over. Man kan gøre det for tit, vel, men det er jo netop Galaxy Trucker, hvor man gør lidt det samme, som du lige har beskrevet. Ja. Fordi der sidder man jo også lidt med sin egen, og udover der er lidt kamp om, hvem der får installeret de forskellige dele til deres bygselrumskib, så sidder man jo lidt med det selv, og man kan godt gøre det simultant, så det netop går rimelig tjept. Så det, måske er det sådan noget med rumfart. Hvad siger jeg du på? Jeg synes, vi har haft held med at spille nogle spil, som man egentlig normalt ville have spillet flere, men hvor man kan få farten lidt op, fordi man nu kun er 3 personer. Jeg har skrevet Manage & Madness ned. Altså, hvor det er jo... Altså, spillet skaler de der... Fantasy Flight's Cthulhu-serie, der, ikke? De skaler meget fint, Eldritch Horror-agtigt. De skaler fint i forhold til, hvor mange spillere der er, fordi monsterne får flere hitpoints, eller stjernerne flyver hurtigere rundt, hvis man er flere mennesker, eller sådan noget. Ikke? Så nogle af de der spil, hvor jamen, det bliver meget tungt, hvis du er 5 eller 6 personer til de der spil. Så dem kunne jeg måske virkelig godt anbefale til 3. Okay. Cool. Ja, fordi hvor mange... Nu det lyder på dig, Morten. Er I altid 4, eller... Hvad er egentlig, hvad er jeres gruppes altså normaltal, ja, hvis man kan sige det? Min normalstørrelsesgruppe er nok 4 eller 5, fordi fleste gange, når vi samles og spiller til noget, mindre vi sådan, ude hos
ude hos Bo til papskubaften, jamen så tror jeg næsten altid, det er 4 eller 5, eller også så er vi bare 2. Lige det der sådan tretalsting der, det plejer altid at signalere, at der er en eller anden, der er blevet syg eller forhindret osv. Så det er bare et uheldsvangert tal. Må jeg ikke godt... Jamen, jeg kan sige, og jeg har lyst til at smide en reklame ind. Fordi for nogle år siden, der lavede jeg et lille stykke benarbejde på papskubber.dk, hvor jeg prøvede at sige, ud af de spil, som vi har skrevet om på sitet, tjek op, hvad deres score var på BoardGameGeek, og se, hvad folk kan stemme på, eller signalere tilbage til BoardGameGeek, hvor mange mennesker synes i, at det her fungerer bedst ved. Altså, kan ly fungere op til, eller er op til 5 personer? Fungerer det overhovedet, eller hvor fungerer det bedst? Ja, når man, jeg kan se, Dominion er for eksempel, altså dens antal står fra 2 til 4 spillere, men folk, der er en flertal af spillere på BoardGameGeek, der har sagt, det fungerer faktisk bedst 3. Lords of Waterdeep, ja, står også som en 3-personers her. Men det, jeg lige vil gøre reklame for, det er, at jeg har i virkeligheden lavet artikler inde på Papskubber, som hedder brætspil til 3 personer, brætspil til 4 personer, brætspil til 5 personer. Og det i virkeligheden er sådan en regelstyret motor, der kigger på BoardGameGeek og siger, hvad er der konsensus om, at det her det er godt at spille til. Så der ligger nogle faste artikler, og de bliver så opdateret af sig selv. Så hver gang vi fyrer et nyt spil på, så passer de ind på de artikler, der nu hører til der. Det er smadret smart, og det er på Papskubber. Det er super service-minded. Jeg smider lidt link på dem, ja. Fedt. Cool. Jamen, det var nogle gode bud. Og ellers så tjekker jeg det andet. Men ellers, som sagt, så har vi i dag valgt at dykke ned i spil, der passer til det elendige danske sommervejr. Og jeg tænker, at man sådan parameter for det kunne være, at de skal være nemmere at have med. De skal være forholdsvis nemmere at lære fra sig, så man kan tvinge det ned over sin uforvarende familie, som også er fanget indendørs i silende regn. Og så må de gerne kunne spille en del gange i sådan en Vesterhavshytte i stiv og våd kuling. Og Morten, har du noget godt og nyt og spændende, eller noget, du tænker, som kunne ramme i hvert fald nogle af de parametre som gode sommerspil? Ja, jeg har jo nogle idéer, men det har også været lidt udfordrende lige at finde det helt rigtige. Først og fremmest er det jo netop den der sådan, målgruppen. Hvem skal jeg spille det med, og kan jeg holde de mennesker ud? Og hvorfor er jeg overhovedet i et sommerhus sammen med dem? Altså? Det er jo lidt det. Altså, hvorfor er jeg strandet i et sommerhus sammen med de her mennesker her? Og det er jo et spil i sig selv. Men nej, jeg tænkte, at... Noget af det, jeg vil, hvis jeg jo sådan begrænser, fordi at når jeg sammen med nogle venner, så har jeg ofte hver sommer mere eller mindre taget i en hyttetur, hvor vi jo så pakker en sæk med spil hver, sådan en god blå IKEA-pose eller 2 med spil. Så når vi er i sådan en sommerhustur, så har vi jo en 30, 40, 50 forskellige spil ved imellem. Så den der begrænsning, som Christian ved ikke på nu, er jo sådan en helt usædvanlig ting. Men skal jeg... arbejde med den. Ja, Morten, vi kan ikke alle sammen sende en afsted med en mellemstor Volvo på den med spil, og så kan de andre komme drøsende. Vi er enige om, Morten, han står til dagligt i Faro Cigar i København, så hvis han kommer ret meget mere end 6 meter væk fra under 50 brætspil, så bliver han sådan helt utryg og tænker, wow, what the fuck. Det er altså også en usædvanlig situation at være så langt væk fra så. Det skal jo ikke. Nej, det er det. Nej. Så, det er det. Men... jeg skal jo så også foreslå Christian eller andet her, og jeg tænkte lidt, noget af det, hvad skal jeg sige, der gør, at jeg vil vende tilbage til et spil og spille af flere omgange, er som regel, at der er et eller andet i spillet, jeg mangler at udforske, en eller anden opsætning, eller at der er en masse variationer af spillet, det vil sige, de her, sådan, hvad skal jeg sige, brætspil med mange moduler til. Her tænker jeg sådan noget som Carcassonne for eksempel. Carcassonne med en bunke udvidelser, fordi at man behøver ikke spille med alle udvidelserne på en gang. I virkeligheden så går man ind og siger, jeg tager en del her, jeg tager en del der, lidt af Princess and Dragon, lidt fra Instant Cathedrals osv., så man hele tiden modulerer opsætningen til at lege med den på den måde. Eller Kingdom Builder for eksempel, som når man har i hvert fald de 2 første udvidelser, Crossroads, Nomads eller Marshes på center, så er det skyld, at man igen, man har lige pludselig rigtig mange modulære opsætninger til at variere spillet med, og det vil sige, at det ændrer sig hver gang, du sætter det op. Ikke kun fordi det er spillet inden for spillets parametre, men fordi du kan simpelthen tilvælge variationer at sidde og spille med. Så det gør, at hver gang man har fået bank eller banket de andre, så kan man sige, okay, vi sætter den sgu lige op igen, og så tweaker vi på en opsætning. Og på den måde, så bliver det sjovt ikke at vende tilbage og spille det igen. Så det vil være den type spil, jeg vil gå efter, ja, på en sommerhustur, når jeg har
så strenge begrænsninger, som Christian kom med her. Men er det det er en sommerhustur med nørderne, eller? Nej, nu var det, nu tænker jeg familien, fordi Christian familien. Nævnte okay. familie. Ja, fordi... Jeg synes, den rammer... Den, jamen, Morten, det spotter han ikke. Fordi sidste år, der sad jeg i en uge i en hytte op på Nordfyn. Der blæste forholdsvis meget. Det regnede også. Mm. Og vi spillede... Ja, det var der, at jeg ligesom lærte min ældste søn at spille Carcassonne. Så det er spot on, det der. Og det er præcis det der med at sige, men så netop så startede vi med grundsættet, og så smed vi The River ind, og så smed vi netop præcis Instant Cathedrals ind. Og så kunne man sige, skal vi starte med den her? Skal vi have floden med til at starte med? Og så kunne man bare, ja. Så jeg tror, vi nåede at spille i hvert fald en 6-7 spil Carcassonne henover nogle dage. Ej, hvor fedt. Så spot on. Og også med varme anbefalinger herfra. Forfærdeligt, tag det med. Det kan også sagtens være en kuffert. Ja. Jeg tænker, ja. Dominion igen er lidt sådan noget af den samme tangent. Ikke? Der er virkelig et meget nemt grundspil, men for pokker var der meget variation i det, hvis man afhængig af, hvad for nogle af de her decks, man blander ja. Ind i sit spil. Er det det? Hvis man lige smider sådan 3-4 expansion packs op i, så er der godt nok mange timers variation over det spil også. Ja. Men det er sjovt, fordi en af dem, som jeg havde tænkt, som man kunne... Som kan lidt også præcis det der modul, og man bygger videre, det er jo det helt hotte og spildes jernomineret Magic Maze, dansk produceret, ja. Som jeg har prøvet. Mm. Og det er jo et spil, der præcis rammer den der og siger, det er faktisk det er enkle regler, man bygger hele tiden nyt på, fordi altså, præmissen er jo, at man spiller nogle stakkels eventyr, fantasy eventyr, som har mistet alt deres udstyr, og nu skal de bryde ind i eventyrbyens supermarked for at hente deres udstyr, og så skal de slippe væk med det og stjæle det og slippe af. Og man, princippet er, at man sidder og bygger supermarkedet ud inden fra sådan en grundfirkant, og så kan man udforske den, og så kommer der sådan nye moduler på. Men alle spillerne, man må ikke sige noget, og alle spillerne kan kun rykke et move eller to moves. Det vil sige, jeg kan kun rykke figurer til højre, eller jeg kan kun rykke figurer frem, eller jeg har det move, at jeg kan rykke dem bag til venstre, og så kan jeg rykke dem op af de her rulletrapper. Og så skal man jo sidde og lave sådan en samarbejdsting, og så kører det på tid, så et spil, sådan en runde, den tager maks 12 minutter. Ja. Og vi har spillet det, og det er sindssygt stressende, og det er sindssygt sjovt, og det er, altså det rammer lige ned den der, så tager vi lige lidt mere. Fordi at modulerne er bygget op, jeg tror, er der 17, 27, eller andet x antal forskellige runder, som bliver sværere og sværere, og der bliver hele tiden fyldt noget nyt på. Og der er sådan rigtig meget af det der, nu klarede vi klarede lige den her, vi gør det lige en tand sværere, eller vi klarede ikke den her, vi tager det lige en gang til. Også fordi det går så hurtigt, og det går så, altså, det er et virkelig, virkelig. Ja, det er mega fedt. Men jeg tænker, Christian, er du lidt lukket af, at du sidder i et sommerhus med folk og spiller et spil, hvor de så ikke må snakke sammen. Jeg synes, det lyder. Hvor man skulle tro, du havde været i sommerhus med min familie. Og det er selvfølgelig en måde at gøre det på. Ja, sådan, så skal præcis. Der tige stille, så skal der spilles. Ja, nej, vi stille lager spillet. Ja, for det har jo en sjov. Det har ikke brug for 12 minutters absolut tystende. Ja, bortset fra, at du har den der dak, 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 dak i bordet, når en af de andre spillere gerne vil sige, nu skal du også vågne op og tage dit ryg. Effekt. Ja, for lige rykket, den røde og den gule til venstre, ja. Så vi kan komme videre. Til dem, der ikke har prøvet spillet, så kan man sige, man må ikke, som spiller må man ikke snakke sammen. Man styrer ikke en af brikkerne selv. Vi styrer alle sammen alle brikkerne. Og som Christian fortalte, så er der forskellige mennesker, der kan bevæge dem op, ned og højre og venstre. Men den eneste måde, man har at signalere til andre, at nu skal de fandme få fingeren ud, eller hovedet op, eller et eller andet, og forstå, hvad det er, min plan den er, det er, at man har sådan en overdimensioneret ludobrik, man kan stille foran hinanden, og se folk bruge den der brik, fordi den kan blive stillet foran en, bare sådan lidt, så nu er det vist ved at være, du ved, du skal lige være opmærksom, men den kan også blive klasket i bordet med en mine, som man tror, det er løgn, der vejer. Fat dog, at vi skal ikke den der vej, eller, fordi der er alle mulige, altså transport, rulletrapper og portaler, og de der folk, de kan komme rundt i. Det er en labyrint, de skal finde rundt i på en eller anden måde. Men den kan blive sat meget intens i jorden, den der brik der. Ja, altså jeg har set den brugt meget passivt og aggressivt, når folk sådan dang, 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 ikke? Altså, hvor man nærmest begynder at syge sine medspillere, og åbenbart til synet, at nærmest sidder et givet at man spiller sammen, fordi at nu skal det her altså gøres. jeg vil sige, det er ikke alle mennesker, man kan spille der sammen med. Da vi spillede det her, for nogle uger siden, der var der også altså
folk, der blev så meget grebet af det, at de endte med spontant at gribe fat i timeklasse. Så der er det nede i jorden. Så, fordi det er her, det er det, der handler om nu. For sådan, dak, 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 dak. Fordi altså, man bliver bare sådan, man bliver så indebrændt. Havde I nemt nok ved, at folk skulle holde kæft? Altså, eller begynder folk at snakke og råbe hinanden, eller... Og der har jeg oplevet folk være ret tydelige omkring at tige stille. Til gengæld, så det suk, der kommer, når folk det, ånder lidt op, fordi der blev timeglas vendt, nu må vi snakke. Det er altså sjovt at se. Der bliver bidt nogle underlæber for at sådan ren, vi skal lige nå det, eller kom nu, get cracking, og få folk derhen. Eller præcis det der med, når folk pludselig begynder at rykke den forkerte vej, ikke? Hvor man, nogen har en plan, altså, og nogen forstår den ikke. Der er ikke noget at sige til, ikke? Altså spillet blev, så vidt jeg husker, undfanget på en festival, hvor det var en del af designkonkurrencen, og dengang der hed det jo Hive Mind. Og det er jo netop det der med, vi skal tænke som en. Ja. Og fuck, det er svært. Det er godt gået. Jeg håber virkelig, virkelig, at han får held med det. Den gode Kasper. Ja. På trods af, at han er op mod min favorit, Reinhard Knizia. Den her gang, så rooter vi på Kasper. Han hedder Kasper Knizia. Kasper Lapp. Og, ja, præcis. Fingers crossed. Det må man sige. Mm. Nå, men, hvor kom vi fra? Oh, nu ved jeg faktisk, at du som papskubbers mediedarling for nylig blev kontaktet af en landsdækkende tv-station og adspurgt om præcis, hvad for nogle spil, du ville sende med eller tage med ud i et... Jeg skal måske fortælle historien. Jeg fik en mail i sidste uge fra TV2, og en intetanende journalist, jeg tror virkelig ikke, hun vidste, hvad hun rendte ind i. Hun skrev om, at hun sad ved at research til en artikel, og om jeg sådan lige havde tid til at give hende en ring, fordi hun skulle lige have nogle sådan lidt begreber på plads, eller hun skulle lige bruge en at spille bold med. Så det var ikke, fordi jeg sådan på quote skulle citeres i artiklen, det var sådan mere, du skal lige hjælpe mig sådan på rette vej her. Og jeg får ringet hende op, og hun siger glad, at hun sidder ved at skrive en artikel, eller skal til at skrive en artikel, om de gode gamle klassikere. Og det, jeg sidder og laver citationstegn i luften her. Fordi jeg siger, ja, de gode gamle, hvad tænker du på? Jeg tænkte, de gode gamle klassikere, hun var nok ude i World in Flames, eller Talisman, eller andet, der kunne være rigtig godt. Så siger hun, nej, hun havde sådan en række spørgsmål, som vi ligesom skulle igennem, så hun siger, hun ville gerne prøve at skrive en guide til, hvordan man vandt i Matador og i Kalaha, og i Mikado, What? Og måske i Ludo. Og så siger hun, ved du, om der er nogle organiserede Kalaha-klubber i Danmark? Og jeg var slet ikke forberedt på det der spørgsmål. Jeg var sådan helt... Jeg kunne sådan høre mig selv sige, det tror jeg ikke, der findes. Så flyver det ud af mig. Hvis der fandtes Kalaha-klubber i Danmark, så ville jeg vide det, for så havde vi gået og grinet af dem. Altså. Og så siger hun... jeg tror ikke, hun sagde the shit, men du ved, jeg troede, det var, at det var da, det er de gamle klassikere, ikke? Det var dem, man kunne huske fra sin barndom. Det var så helt tydeligt, at hun havde bare været parkeret, undskyld mit direkte sprog, men hun havde bare siddet på sine hænder i 25 år, eller sådan noget, ikke? Og hun kunne huske, at hun havde spillet Matador. Jeg siger så til hende, lige om lidt, så siger du formentlig Derby og Afrikas Stjerne. Så kunne man bare høre pennen, den skrev over i den anden ende. Åh, gud, det var godt, du sagde det. Nu skal du høre. Så sagde du til en, hvordan vinder man landmandsspillet? Man husker at købe forsikring. Ja. Jeg har hørt, det er det vigtigste. Du skal huske, for ellers så brænder din går altid ned. Vi snakkede lidt forbi hinanden i en 10 minutters tid. Jeg sad i tog og forsøgte at få den der samtale. Så jeg fortalte hende, at der var kommet lidt nogle andre sådan designprincipper, og hele ideen om, at man ikke i Matador var, altså sådan blev hældt ud med badevandet halvvejs ind i spillet, og så kunne man bare sidde og se på sine to onkler, der spillede færdig. Jeg forsøgte lidt at komme med den anekdote om, at der faktisk ikke i Matador-reglerne står, hvordan man vinder Matador, der står kun, hvordan man taber. Og jeg synes, jeg kom med sådan en masse, du ved, quote mig for noget af det her, ikke? Det er skide godt. Men hun var ret opsat på, at det var de der gamle spil, hun skulle skrive om. Så siger, men kan du så ikke prøve at sende mig en liste over nogle af de spil, du ville tage med, hvis det nu var dig, vi havde spurgt? Det lå lidt i korten, at det var det jo så ikke, fordi
Jeg tror nok, vi fik aftalt, at hun ville vende tilbage til en artikel om, om escape rooms som brætspil. Eller noget. Men jeg forsøgte at forklare hende lidt om, at der i 1994-95 var kommet et spil, der hed Settlers, hvor man ikke rullede terninger, hvor man ikke rykkede rundt, og hvor der var forhandling hen over spillet om ressourcerne. Der var stadigvæk nogle terningrull, som gav lidt held, men det var ikke det, der ligesom sat scenen. Det var, sendt brækkerne rundt på bordet. Nej, præcis. Og den, hvad skal vi sige, man alle havde en fornemmelse af, at de var med i spillet, indtil spillet i sluttede, fordi det var ikke bare så langtrukket, at, altså, ja, at det varede for en. Der var faktisk en slutning. Ja, præcis. Ja. Okay. Så jeg endte med at skrive til hende, at jeg synes, hun skulle anbefale King of Tokyo i stedet for Yahtzee. Fordi det var Yahtzee med store monstre. Jeg anbefalede, at hun skulle tage Splendor i stedet for Matador. Fordi der var en, hvad skal vi sige, mekanisme til at have med smykker og rigdom på en eller anden måde at gøre, men det var jo en helt anden oplevelse. Jeg anbefalede hende Las Vegas i stedet for Ludo. Altså casino-spillet, jeg ved ikke, kender I det? Set det, men jeg har ikke prøvet det. Okay, det er rigtig, rigtig fint faktisk. Der er 6 casinoer på The Strip i Las Vegas, og de har hver værdierne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hver spiller har så 6 eller 7 eller 8 seksede terninger, som bare er helt almindelige, altså værdiseksede terninger. Og når det er din tur, så slår du alle de terninger, du har tilbage i hånden, og sådan lidt Yahtzee roll for it-agtig, må du tage terninger af den værdi, der passer til casinoet, og ligesom gå af med. Så du, hvis du har rullet 2 4'er, så kan du lægge dine 2 4'er terninger ind på casino nummer 4. Hver casino har fået nogle pengesedler lagt op, og den, der har flest terninger ind på et casino, får den største pengeseddel. Den, der har næst flest, får den næst største pengeseddel, osv. Hvis 2 spillere har lige mange terninger ind på et casino, så slår de hinanden ud, og så er det huset, der tager pengene i stedet for. Så der er hele tiden den der med, altså konverteringsværdien, sådan hvor mange terninger vil jeg bruge på at vinde 60.000 dollars, eller fantasipenge i det her tilfælde. Ikke? Hvis jeg lægger 3 terninger ind, så har jeg gjort en god handel. Bare Morten, han ikke også lige slår, du ved, 3 terninger lige om lidt, eller man kører runder efter runder efter runde, så han kan godt have lagt 1 3'er ind, og det er jo måske i virkeligheden det, der har han flest, da runden den starter, så slår jeg 2 3'er og lægger dem ind. Hey, nu er det mig, der er ved at vinde. Men jeg ved ikke, om han kunne finde på lige at slå 2 3'er til sidst igen og lægge dem ind, eller hvordan han sådan prioriterer sine terninger. Så man spiller køren en antal runder, og der er en hundsmasse held i det, men fordi alle casinoerne har penge, er det sådan en gang, ja, rulle en masse terninger, og der er lidt noget, hey, man sidder og hyser hinanden lidt op, og der er nogle af pengesedlerne, de er rigtig, rigtig store, altså 90.000 eller sådan et eller andet på en pengeseddel. Så folk oversat sig af deres terninger. De vil lægge 5 terninger op på at vinde den der 90.000 dollar bill. Men i virkeligheden så kunne du have fået en 30.000 eller en 40.000 kroners eller dollars ved bare at have brugt en enkelt eller 2 terninger. Så den der fornemmelse af, hvad må en terning gå for? Hvad må den koste og sådan noget? Det er rigtig fint. Begynderagtigt. Og har også helt klart den der, hey, vi tager lige en runde mere. Vi prøver lige igen. Det gik godt. Nå. Så anbefalede jeg Battleship i stedet for Kalaha. Bare for at jorde hinanden og være sådan lidt hoppe hen over hinanden og tage point. Den højeste aldersklassifikation, der er på de her spil, det er fra 12 år. Hvis ikke dine læsere er med på den, så skal du bare sælge dem Matador og Ludo. Altså, så har de ikke fortjent bedre. Så hende hører jeg nok ikke fra. men det der Vegas, det lyder meget, for jeg kan også se, det er jo, har det vandt måske, eller var i hvert fald nomineret til noget spildes jeg også, og så er det jo... Jeg tror, der er kommet en udvidelse, som giver en spiller mere og en eller anden sæt regler. Jeg har den ikke selv, udvidelsen, men... Okay. Jeg kan se, og så er det jo Rudy Gordon, som har lavet Peters gamle hemmelige yndlingsspil, Diamonds Club. Okay. Så... fin cirkel, anbefaling herfra i hvert fald. Jeg har vist den til sådan et par, altså nu vi snakkede grillspil, eller spil, der skulle på grillen sidste år. Det var faktisk, fordi jeg havde et arrangement på mit arbejde, hvor jeg skulle prøve at introducere en masse, lave en spilaften for en gruppe kollegaer, som ellers ikke nødvendigvis ville betragte sig selv som brætspillere. Og der havde det med ude, og jeg tror, der er 3 eller 4 af dem, der har været ude og købe det her spil bagefter, fordi de var sådan, hey, det her, det skal vi have med i sommerhus, altså vidderligt. Så det er sommerhus approved.
Ja, da du beskrev det, så tænker jeg faktisk også en lille smule på, på For Sale, som også lidt har den der, hvad skal jeg satse? Ja, vi havde også den i tankerne nemlig. Og jeg tror faktisk også, jeg havde skrevet For Sale i min anbefaling tilbage til hende der fra TV2, men det var mest fordi, jeg tænkte, For Sale i stedet for Matador, det havde givet mening, fordi det handlede om du ved, men jeg, kunne ikke, så jeg havde lyst til at skrive Splinter et eller andet sted, så den, ja. Ja, det er rigtigt. Jamen, Splinter bestemte også anbefalingen herfra, og en af dem, jeg spiller sammen med, han har jo lige, han har fået lavet en 3D-printet boks, så man kan få det ned. Ja, det kan komme ned og finde en syvende del af den æske. Mm. Og det er så det sjovt, ikke? For så bliver den jo ekstra kompakt, fordi og så virker den virkelig tung, sådan en murstens tung, fordi bare, de tunger ligger i bunden. Præcis. Men så kan den sagtens også være i, ja, den kan være i håndbagagen. Ja. Ja. Cool. Morten, har du et eller andet, som du også lige vil have på banen? Jeg tror, jeg har noget, der sådan er exceptionelt-agtigt. Altså, jeg har virket... det er jo den type spørgsmål, Christian. Jeg har jo bunker og ting, jeg vil jo tage med på en sommerhustur alt efter. Men jeg... Hvordan vil du være sokkerne? Og så vil han tage... Men jeg vil jo pakke meget, meget kompetent. Ikke? Altså, så ja, der vil jo være en Dixit og en talisman, og så vil jeg jo nok også virke til en sommerhustur tage et af de der store, tunge, nu spiller vi altså i nogle timer-agtige spil, sådan et eller andet hedeaftens imperiebyggeri, om det så er... Det kan godt være Trident Imperium, men det kan også virkelig bare være Mare Nostrum, eller Terraforming Mars, eller Scythe, eller sådan et eller andet, der er stort og fylder bordet, og man har tid til at gå rundt om det, og så videre, fordi nu er man i sommerhus, og sommerhus er jo et sted, der er sådan ligesom uden for tid og rum, og det vil sige, man kan bare spille alt det, man har lyst til jo. Så jeg vil have noget stort med. Fedt. Jeg tænkte også, at jeg kunne måske godt overveje at tage Flamme Rouge med, som jeg også er... Jeg sad faktisk og tænkte på den også. Super, super godt dansk design, og et spil, som kan forklares virkelig på 5-10 minutter, ikke? Altså, og det, som jeg tror, vi snakkede om det til jul, ikke? Fordi jeg gav min cykelentusiaske far det til jul, og han synes, det er fedt. Så jeg kunne forestille mig, altså, det virkelig fungerer også virkelig godt som et gateway-spil, som man netop kan hive op, hvis man netop ikke er i sommerhus sammen med de der folk, der er klar på en gang Twilight Imperium. Ja. Hvad hvis vi skal tage den... Altså, tage... den kasket på, der hedder, at du er i sommerhus med nogen, der altså slet ikke kan spille et avanceret spil. Altså jeg vil nødt til at sige quizspil, for det er ikke nødvendigvis, fordi vi skal have et quizspil med i sommerhus, men har I nogen bud der? Okay, ja. Dixit. Dixit? Absolut. Det har jeg spillet med mange forskellige målgrupper. Okay. Altså både unge og gamle og så videre. Det har jeg haft afsted på sådan en sommertur med min familie. Hvorfor har jeg ikke Dixit? Okay, så jeg lige spekulerer. Det ved jeg ikke. Det er godt spørgsmål, Bo. Hvorfor har du ikke det? Men jeg synes faktisk, Dixit er netop er et rigtig hyggeligt lille hovedbrudspil, fordi der er ikke nogen regler, du sådan rigtig skal sidde. Du skal bare sidde og være underfundig eller spidsfindig, eller prøve at sige, nå ja, i det her kort er der jo virkelig en reference til en oplevelse, jeg havde sammen med den person, og så bruge det. Og det kan man virkelig også bruge bagefter, som springsten til at sidde og snakke sammen, fordi så bliver man jo nogle gange som... Andre spillere nu skal sige, okay, hvad mente du med det, og hvorfor vidste du derovre, hvad det var for en reference, og hvad er det for en historie, der ligger bagved, ikke? Ja, ja. Så på den måde er det, altså, du får noget mere ud af det på den måde også, at du kan få grundlag til nogle ret sjove samtaler bagefter. Ja. Royce Story Cubes, har du prøvet det, Morten, sådan i virkeligheden? Ganske kort, ja. Altså, okay. Rory's betragter er jo ikke et spil. Det er et værktøj til at fortælle historier med, så, præcis, så derfor havde jeg ikke sådan lige regnet med ind. Nej, jeg tænkte, det er jo en pakke terninger, så ja. I rejseregi er den jo fin og sådan en icebreaker med folk, du normalt ellers ikke sådan sidder og fortæller historier til, er den måske også meget fin, men jeg har aldrig, altså jeg har et sæt liggende, men jeg har aldrig brugt dem, jeg har aldrig prøvet dem i praksis, altså. Nej, altså jeg tror... Det er også det der, om det er sådan noget, om det er svært. Om det er om folk er gode til at fortælle historier. Du skal ud over din egen sådan comfort zone på at sidde der og digte historie, men altså, det er jo måske lidt det samme som I, Dark Overlord, eller hvad hedder den? Once Upon a Time, ja, jeg skulle til at sige Fairy Tale, eller andet. Ja. Det er også nogle mennesker, man vil kunne gøre sådan noget med, ikke? Men jeg vil ikke have lyst til at gøre det med min familie, for jeg tror, vi vil være uenige om, hvad... Du ved, altså den popkulturelle reference for, hvor kan vores historie gå hen, vil... gå fejl af hinanden på en eller anden måde, tror jeg. jamen, jeg tror også, at det er... Jeg har også hørt rigtig...
jeg har ligesom dig på, jeg har heller ikke Dixie stående, men har også hørt virkelig pæne ting om det. Altså, og det er alt fra sommerhusturen til hvad hedder det, julefrokosten med de nye eller lidt ældre kolleger. Det fungerer altså bare, det spil. Jeg skriver den ned på... Så. Jeg bestiller den det samme. Okay. Men med det, så er vi nået til den her sommerlune episode af Papsnenser. Vi har snakket spil, der er gode til sommerhus, og sikkert også, ja, som sagt, til mange andre lejligheder. Find links til dem på papskubber.dk/podcast, hvor du også kan finde vores bagkatalog af podcastepisoder. Og så vil vi meget gerne høre jeres gode sommergames, som I kan dele med os på Facebook. Det var alt for denne gang. Denne episode er leveret af Morten Greis og Bo Jørgensen. Papsnenser er produceret af selv samme Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Jeg hedder Christian Bak-Petersen, og hvis du lige har været ude for at tjekke, om kalaha.dk er ledet domæne til din Kalaha-klub, beklager. Det er optaget. Og det er ikke mig, der har købt det. Er der så en Kalaha-klub? Nej. Nej, okay. Nej.